Nej. Ja. Hvad koster det? Det finder vi ud af. Det er jo vanvittigt dyrt. Ja, ja. Du skal ikke være bange, skal. Hvor er vi på vej hen? I Tigerskoven. Og mormor og morfar er med. Sådan der. Må jeg tage et med dig også? Ikke med mit. Du må heller ikke sige hold kæft. Nej, det må jeg i hvert fald ikke. Hvem det er det heller ikke sagt. Jeg har jo sagt. Og for delen, der er kanon. Det vidste jeg da godt. Det gør de altid for at vaske sig, fordi de har lopper i sig. Det er derfor, de vasker sig i mudderet. Er du klog? Hvem har lært dig det? Lillenørd eller Sebastian? Vis rødt frem, husk nu det. Ligesom min tråd. Bjørn, se den. Se den der. Se Bjørn, se den der. Husk på den der. Nu kommer Gødegam. Siger jeg. Hej, Sjøs. Man må ikke tage dem med ud på den her. Du må ikke løfte gederne. Du må ikke smukke det her. Ej, ged. Det er nummer 45. Kæletur, jeg har fået. Hallo, Bjørn. Jo, det er det. Au, au, au. Du er meget sød, ja, du er. Ja, du er sød. Er du noget mad? Se dig, far. Nej. Er den sød? Ja. Prøv at se der. Se her. Er den udstoppet, eller hvad? Nej, det er sød. Wow.
Ej, nu skal I altså ikke begynde. Nu stopper festen. Altså, nu stopper du lige, du. Skål, siger vi. Bare put det ned i den, så du kommer. Nå, se vi det. Nu har jeg ikke mere. Se den snus. Se den snus. Hvad ser jeg? Nu kommer der en lille en op her. Jeg kan ikke. Jeg har taget et billede. Se sådan det. Nu spiste den her Thomas. Giv den til. Tak, siger du. Det er skønt at give, for vi er færdige. Jeg vil skynde dig ned. Igen, Thomas. Har du mere? Skynd dig lidt, den kan godt lide. Jeg kan ikke sige den her. Hej. Nu kommer hvor er de fine. Ej, hvor er de flotte. Nu leger de. Hvor er de søde. Ej, nu skal de op. Og til det hvide på jorden. Hvor er den? 3. Det ligner lidt en kokkespaniel, ikke? Sådan. Går du ombord? Jeg venter. Tager du ikke med? Nej, jeg... Så hiver du. Bare pas på dine fingre herinde. Ja. Hvorfor er det dårligt også? Kan man fejre foran de hoved af det? Ja, du kan godt lide det. Ja, du kan. Du kan godt lide det, kan du ikke? Jo, du kan.